Jeg hedder Helene Nielsen, jeg er 22 år, og jeg læser til sygeplejerske. Hvorfor jeg læser til sygeplejerske, det er et rigtig godt spørgsmål. Fordi jeg skulle ikke være sygeplejerske. Jeg har altid forestillet mig, at jeg skulle have et arbejde på et kontor eller et andet sted. At det ikke lige var sygeplejerske, der talte til mig. Jeg har altid troet, det var enormt grænseoverskridende at skulle hjælpe andre mennesker med personlig hygiejne. Og det at være så tæt på dem, troede jeg egentlig ikke lige, at jeg kunne klare. Men jeg fik job på et plejehjem for at tjene nogle penge, fordi det var nødvendigt. Og det kunne jeg nok godt lige gå sådan et par måneder eller noget. Men så endte jeg med at blive rigtig, rigtig glad for det. Og fandt ud af, at de her mennesker, som jeg passede hver dag, de faktisk gav mig noget igen. De indgik i en relation med mig, og vi fik utrolig meget ud af hinanden. Det var ikke kun mig, der skulle give noget, og mig, der skulle hjælpe dem med noget. De fortalte helt vildt om deres eget liv, og ville rigtig, rigtig gerne være sammen med mig også, kunne jeg mærke. Det gode ved at være sygeplejerske, det er simpelthen det hele, fordi det er bare så bredt, og der er så mange elementer i det. Der er alt det tekniske, og al den viden, vi har, som understøtter det tekniske. Der er det at kunne være sammen med andre mennesker, indgå i relationer og i samarbejde med dem. Der er det administrative ind på kontoret, og der er mulighed for at udvikle det her fag, hvis vi har lyst til det. Det er så bredt, og der er så mange muligheder, når vi er færdige. Så det er bare det hele. Det, der er godt ved at have praktik, kan man sige, det er jo, at sygepleje, det er et håndværk. Det er et teoretisk håndværk, hvis man kan kalde det sådan. Vi har en hel masse teori herinde på skolen, som er rigtig godt, som vi er nødt til at have, for at vi kan gøre de her ting, vi gør derude. Og for at det bliver trygt for patienten, vi gør de ting, vi gør derude også. Men selve håndelaget, det kan du ikke læse dig til i en bog. Det er du simpelthen nødt til at skulle ud og prøve. Du ved ikke, hvordan man lægger et drop, før du har prøvet det. Du ved ikke, hvordan at det er rarest for patienten, at man vasker, sådan at det ikke bliver grænseoverskridende, uden at du har været ude og prøve nogle forskellige ting af og oplevet nogle forskellige reaktioner. Du kan ikke lære at snakke med en patient ved at læse en bog om kommunikation. Du er nødt til at skulle ud og prøve og snakke med dem og finde ud af, hvordan er den her patient. Der er ikke to patienter, der er en, så derfor er der ikke to forskellige. Altså, man kan ikke altid gøre det på samme måde. Man er nødt til at skulle ud og prøve nogle forskellige ting. Og det er de ting, man får sat i perspektiv, når man kommer ud i praktik. Så der er mange svære situationer i at være sygeplejerske, helt klart. Der er jo det døende, at stå over for det døende mennesker og den familie. Hvordan reagerer man over for vedkommende? Man skal jo ikke stå og græde, men man behøver måske heller ikke at være overstadisk i lykke. Man skal ligesom finde en mimik og en holdning, der passer i situationen, uanset hvilken situation det er, man står i. Noget andet, det er sådan noget rent praktisk i forhold til også at være sygeplejestuderende, at det kan være lidt svært ind imellem de her praktiske ting, man skal ud og prøve første gang. At nogle patienter er måske lidt ængstlige ved, at vi ikke har prøvet det før. Og patienter, som er syge og ligger og har det rigtig svært og har ondt i forvejen, vil man jo nødig påføre mere smerte. Så der ligger der jo klart et pres på, at vi skal ligesom forsøge at få det gjort ordentligt første gang. Min fremtidsdrøm kan jeg ikke rigtig klart definere, fordi at mine ønsker og behov, de ændrer sig hele tiden, synes jeg. Efterhånden, som jeg finder ud af, hvad sygepleje det er. Jo længere tid jeg læser, jo mere jeg får at vide, jo mere ændrer mit syn på, hvad sygepleje det er. I starten, der troede jeg, at sygepleje, det var sådan noget med, at så skulle jeg lige hjælpe den her patient ud af sengen og få dem masker og få dem givet noget tøj på. Men der ligger bare så meget mere i det. Sygepleje, det er jo også medicinering. Sygepleje, det er observering. Det er dokumentering. Det er fagudvikling. Det er samarbejder med læger og alle mulige andre faggrupper. Det er så meget sygepleje. Og jeg synes, der er så mange ting, der er spændende. Jeg har lyst til at prøve det hele. Så jeg har svært ved ligesom at afgrænse, hvad det er, jeg har lyst til, synes jeg.